passer hende. Line. Det er så dejligt. Line, det er så dejligt. For helvede, mand. X, large, man. Hvad fanden er det, der sker? Nej, jeg har jo tægt den, mand. Okay, mand, så nu bliver jeg bare bøsse. Altså, det er lille søn, ha? Ser du så i fjernsyn? Jamen, det går nok. Ikke med, bror? Hvad siger du? Ikke med? Er du helt sikker? Ja. Kom her, giv mig en kys. Okay, jeg er ikke sikker. Det er... Han går i 9. i år. Kom her, ja. Han går ind i midten over... Ser du stadigvæk Disney Show, lille søn? Men han var nok den mest 8. af hele 8. Nej, overhovedet ikke. Lige noget på nogen. Okay, Det var der bare ingen, der forstod. det er så i orden. Så jeg var den eneste, der skulle sige, at han var den 8. klasse, og mest 8. Det var der bare ingen, der fattede. Det gør de nu. Hvad er... Grund af den der bare. Hvad er det der? Pis. Hvad er det? Hvad? Se. Hvad sker Har du der lige her? set? Fuck, mand. Har du Undskyld. lige set? Det er pøssebrun. Hvad sker der her? Hey, han vil knæppe med mig. Ja, det vil jeg virkelig gerne. Nej. Trykken. Nej. Godt gået. Jamen. Hvad? Nu kan du Giv mig godt den sluk det der. Giv mig den fjernsyn. Den er lille. Den er lille. Oh my god. Den er lille. Den er lille. Nej. Ikke min søn. Nej. Hvad har du at sige til dit forsvar? Ja, det er familie ikke. Jeg gider ikke.